Så Michael, umiddelbart så er du en kunstner, som bliver betegnet lidt som en konceptuel maler. Og hvis man kigger på dit virke, så har der virkelig været sådan en bevægelse, som vi forhåbentlig kommer lidt ind på senere. Men hvis man læser de tekster, der også er skrevet om dig, så står der sådan, at du hviler på sådan forskellige fundamenter, både fra minimalismen og poparten. Og minimalismen med de her industrielle materialer og geometriske former og fravær af det personlige udtryk. Er det noget, du lige vil uddybe lidt omkring? Altså det er måske et spørgsmål om at dele det op mellem, hvad er minimalt og hvad er minimalisme. Altså fordi minimalisme er jo et eller andet en kunstretning, og hvor de jo måske arbejder meget på en eller anden form for udtømning af indhold, eller indhold, og hvor man kan så sige, et køkkenmodul er jo vel bare, det ligner minimalisme, men det er vel egentlig bare en eller anden form for minimal konstruktion. Men der er så samtidig virkelig mange lighedspunkter, i hvert fald hvis man er billedkunstner og ser på det fra den vinkel, ikke? Altså de her units, når de står sådan rent fra fabrikken, er jo fuldstændig, altså meget tæt på hvad noget Donald Judd måske kunne have lavet, ikke? Så er det så bare, i stedet for aluminium, er det så her lavet i spånplade, ikke? Så der er selvfølgelig en forskel, men man kan sige, det er et objekt, der på sin vis sætter sig uden for, hvad kan man sige, sådan det menneskelige. Altså det er altså hvis man ser på det rent æstetiske, så er det sådan en ting, som lukker sig meget fint om sig selv, og ligesom, det bliver jo vel et spørgsmål om, at hvis vi skal se på det, et spørgsmål om at se på sådan spejlingen i overfladen, eller ligheden, altså det synkrome i hylderne og sådan nogle ting. Og der er jo virkelig mange lighedspunkter til minimalismen, kan man sige, ikke? Derfra til at så sige, at minimalisme er jo, det er jo noget af en påstand, ikke? Det jeg sådan, så måske sådan egentlig synes er lidt sjovt, det er bare, at det er sådan, altså man kan sige, der igen, der hvor jeg ser det fra, er det sådan noget, der kommer fra måske fra Donald Judd, og så går det til kvikkøkkener, og så prøver jeg så igen på og så trække det ind tilbage til kunstrummet, ikke? Men derigennem så er der jo en stærk forandring, jo. Fordi det er jo ikke, når jeg får det tilbage i kunstrummet, så er det jo ikke minimalisme længere, men det er noget, der ligner det igen, men der har sådan en form for figuration i sig. Altså fordi det er de her units. Og jeg synes, de er interessante, fordi at de er jo ligesom optaget worldwide, og det er sådan egentlig næsten et udtryk for, at her går det godt, og vi har sådan et køkken, og det har noget med hygiejne og hvad kan man sige, kvadratisk, praktisk sådan ting. Så det er sådan noget, der måske minder om en eller anden form for fremskridt i den. Og det, der så også er lidt interessant, synes jeg, det er, hvor jeg synes, at du adskiller dig, hvor man måske kunne prøve at mismaske de her betegnelser lidt, ikke? Og så sige, måske er det mere sådan konceptuel minimalisme, fordi du siger også, på en eller anden måde fokuserer vi på, at det bare er nogle spånplader, ikke? Og hvor er den der illusion af, at vi har styr på det, og der viser du i hvert fald på en eller anden måde, hvad er det, om ikke hvad er det for nogle rammer, vi har i livet, hvad er det så for nogle forestillinger, vi gerne vil have placeret, eller nogle strukturer, vi gerne vil have. Og der går det jo ind og piller ved det, og har et koncept. Ja, altså jeg synes jo bare, altså ja, det kan man godt sige, ikke? Men det er stadigvæk et sådan forholdsvis nøgternt projekt, og det er heller ikke for at sige noget ondt om noget, men det er sådan mere for
måske bare prøve på at blotlægge det og sige, hvad er det så, vi har, ikke? Når det sådan ligesom er skrabet ind til benet. Ikke? Og det er egentlig faktisk det, jeg synes, jeg gør med de her ting. Ikke? Altså det er sådan, jeg viser det også efter køkkenet er nedtaget, altså efter det er blevet brugt, og så videre, og så videre. Ikke? Altså på den måde synes jeg, det er sådan spændende. Ikke? Også, ja, det ved jeg ikke. Altså, måske de billeder, jeg laver nu, har også, hvad kan man sige, altså, de er jo også et resultat af tiden, ligesom de første billeder af køkkenet også var. Fordi der i nullerne var der jo et fantastisk boom med de her køkkener. Ikke? Og i dag er det ligesom måske ikke helt det samme. Altså tiden er en anden, ikke? Altså det er okay på sin vis at spare, og altså der er masse tendenser i tiden, som er anderledes, og som er altså nye omstændigheder, ikke? Og der synes jeg egentlig, at køkkenet er afmonteret og vist hvad det er, altså materialet, synes jeg egentlig er et okay indspark. Ikke fordi jeg sådan vil sige så meget med det andet, end jeg synes, at det er interessant. Så man kan sige, at hvor køkkenmodulet måske i nullerne havde sådan lidt mere kritisk vinkel, som valg, måske som sådan industrielt materiale, så har de her billige spånplader på en eller anden måde, selvom at materialet ikke har ændret sig, så har indholdet kvad den tid, vi ligesom nu er i virkeligheden skiftet. Og vi har nu et ny vinkel, en ny læsning af det samme modul. Selvfølgelig. Ja. Det synes jeg, altså, og der kan man så sige, altså jeg er jo interesseret i fænomenet køkkenmoduler, som så minder om minimalisme, men ja, det er ligesom den tid, de fungerer i også, ikke? Det er spændende. Og som fordi jeg synes, det så siger noget om os og vores liv. Ikke? Ja. Men jeg læser jo også dine værker som en måde at fokusere. Altså jeg vil jo rigtig gerne også tale lidt med dig om det spil, du ligesom laver for beskueren. Fordi jeg synes, der er sådan både en invitation til beskueren om at komme i en bevægelse, og samtidig så bremser du også lidt den bevægelse, tror jeg har sagt til dig. Så det kunne jeg egentlig godt tænke mig, at vi prøvede at lige snakke lidt mere om. Jeg er meget interesseret i det installerede værk. Og jeg er i og for sig rigtig, rigtig interesseret i kunstrummet. Altså det at gå på udstilling. Ja. Og det har egentlig været langt hen ad vejen også noget af det, der har præget min interesse. Altså jeg er egentlig mest jeg ved ikke hvad jeg er, men jeg er i hvert fald interesseret i kunst, og jeg er interesseret i den situation at gå på kunstudstilling. Ja. Det synes jeg er rigtig spændende. Den minder om mange andre situationer også. At gå ind i et eller andet flot konceptbutik og se på noget, som man alligevel ikke skal have. Men man bevæger sig rundt i sådan en andægtighed, og man ligesom mærker sit eget forhold til det udstillede. Altså sin krop til det udstillede, og sin krop i forhold til det rum, man nu befinder sig i. Og sådan er det lidt på samme måde med mine værker. Ikke? Man kan så sige i kraft af, at emnet er de her ting, som også står til udstilling andre steder i eksempelvis køkkenbutikker osv. Så er der jo sådan nogle fællestræk. Men jeg synes, det er interessant at fokusere på, hvordan er kroppen i det rum, man går ind i. Altså på sin vis kan man sige, at man går jo ind i en anden sfære, eller et andet rum, fordi det er jo et betydningsladet rum. Altså det er jo en udstilling, det er jo noget, man kan få noget ud af, altså sådan rent mentalt og erkendelsesmæssigt, sådan, hvis man skal tage det traditionelt. Ikke? Og der synes jeg egentlig, det er meget spændende at se forholdet mellem krop og værk. Altså, hvordan virker
værket på kroppen. Ikke? Så jeg ved ikke, hvor meget du har lyst til at sige det, men vi kan i hvert fald prøve lidt at måske holde os til farver, og så i forhold til det her værk, det nye værk, som du skal udstille på den frie udstillingsbygning. Og man kan sige, at der er jo fraværet af farver på en måde, ikke? Men samtidig så har du også alle de her skygger, som jeg fornemmer ligesom er vigtige i forhold til den rummelige. Ja. Jamen, det er jo også det er jo også det, jeg efterhånden begynder at blive i tvivl om hvorvidt jeg egentlig er maler, eller jeg er billedhugger. Og det er faktisk måske fuldstændig ligegyldigt, ikke også? Altså på sin vis, ikke? Men i hvert fald, der opstår et eller andet lys-skyggeforhold. Ja. Og det er faktisk interessen for det er kommet igennem et arbejde med fotografi. Ja. Simpelthen. Fordi fotografiet har jo lyset i sig, og det er jo fantastisk. Altså, det er jo måske også derfor, at der er så mange fotografer i dag, der laver historiske billeder, altså guldalder eller alt muligt. Ikke? Ja. Men det har det der fantastiske lys, som de gamle malere jo malede. Ikke? Altså, og i kraft af det, så bliver min opmærksomhed, jeg bliver jo opmærksom på det, også i den virkelige verden, kan man sige. Ja. Så derfor bliver det så en ting, der bliver meget naturligt at tage ind i hvad kan man sige, i overvejelsen omkring værket, hvordan det her lys-skyggeforhold jo, måske også kan gå ind og arbejde lidt sådan psykologisk med en. Ikke? Altså også, og det er jo så igen noget med udstiller det er. Men det kaster jo også et lys fra sig. Eller det kaster også en skygge fra sig. Ikke? Og det er igen et delvis forsøg på at blotlægge, hvad det altså, hvad er det her som modul så for noget? Ikke?